Hej Østjylland og hej Horsens. Jeg vil bare sige, at I er rigtig heldige. I har fået Karen Melcher som jeres kandidat derovre. Hun er både klog, der er nok få, der ved så meget om tingene, som hun gør. Hun er sød, og hun kan tænke, og hun kan flytte sig, og hun kan argumentere, og hun vil have Danmark i den rigtige retning. Sørge for, at vi er internationalt koblet op. Sørge for, at vi tager de udfordringer, der kommer os i møde alvorligt, og bliver ved med at holde på, hvem vi er som samfund. Pas på hinanden, pas på miljøet, pas på, at økonomien også hænger sammen. Så det er Karen Melcher, I skal stemme på, hvis I står for den slags.